Der er optaget. Er du snart færdig? Nej. Okay, bare så der god tid så. Okay, prøv at høre. Det tager kun 2 sekunder, og hvis du bare lukker mig ind, så forsvinder jeg lige så hurtigt igen. Hallo, luk bare op. Hvis du nu sidder ved mig, ikke? Så er jeg rigtig sød ved dig. Satan! Kom her, dit klamme svin. Du bliver der. Hvor fanden er lortet henne, der? Klar over, hvor meget du skylder mig nu. Jeg har ikke gjort noget. Jeg vil bare have skide i fred. Nå, så du vil voldtage hende, hva'? Nej. Ned. Nej. Ned. Ned.
Ej, for skyld. Cold beer spoon full of gold. Just a little spoon of your precious love. Satisfy my soul. A man lies about a little. Some of them cries about a little. Some of them dies about a little. Everything fight about a spoon. Tea.